kommer. Normalt ikke sådan nogen steder. Det afsløres af hendes ganger, temmelig dyr stil. En sjælden fornem gæst, som når kulturministeren er til comedy. Men høflig som hun er, smiler hun sig vej gennem hængerøv, drukken bold, shubidua og vent på mig. Han sidder og gemmer sig bag larm og røg, kigger på sin telefon, tager et bæs og så en skarp. Gør alt hvad han kan for ikke at se ensom ud. Tæller mønter, kigger op, giver tegn til en enkelt mere. Barn er nu fuld, og øllen er af guld. De gamle kommer med tomme lommer og spiller op til det nye kul, ja. Og gruppen, hvor jeg er en af vennerne, gør det vi altid gør, fortæller historier. Vi gør det vi kan, fortæller historier. De aldrig skuffende, meget slidte historier. Kaner, der tager til Europa på tur, ikke? Det er fordi han har sådan en pindeven, som man tror er en dreng. Så finder han ud af det lige, og det er derfor, jeg gerne vil afsted. Så kommer de til Holland, og det er alle de der europæiske lande, der tager til så Holland, det stopper og svinger. En af dem, han kommer ind og svinger, og så er der bare dødstænd og damer over det hele, og han er bare sådan helt sikkert. Så sådan en eller anden der og terningerne ruller på Café Løgn, og aldrig skuffende, meget slidte historier. Drengene er samlet på Café Løgn. Vi gør det vi kan, fortæller historier. Og det starter med at han får sådan en safe word skrevet ned. Så man siger hollandsk navn.